Det er jo et par år siden, jeg holdt op med at ryge. Og så har jeg begyndt at gnave på tandstikker. Og det, så går jeg rundt og tykker på dem her. Og så glemmer jeg, altså, jeg bruger dem jo sådan, og så glemmer jeg, at jeg bruger dem. Så sidder de i munden hele tiden. Det ser måske ikke så fikst ud. Og så en anden ting, der også er ved det, det er, at man skal have et sted at have dem. Og jeg har ikke altid brystlomme i mit skjorte, så jeg sådan vender mig til at have dem i baglommen. Se, og det fandt jeg ud af lige her for en uge siden, og det er faktisk lidt uheldigt. Fordi så sidder de her med baglommen, ikke også? Og når jeg så skal bruge en, så går jeg sådan her. Altså, jeg skal lige have. Og så hvis jeg sidder ved et selskab, sådan, og vi sidder og spiser mad, og vi sidder og snakker hyggeligt, og så skal jeg lige have en tandstik, og så gør jeg lige sådan her. Og så skal jeg ned og gribe den dernede. Og nu er det så gået op for mig, hvad fanden det er, det ligner, eller hvad godt det der. Der skulle jo have grinet meget der, det skulle jeg.